Hej og velkommen til Happy Day. Dem kender jeg sgu da! De skylder mig penge! Hvad fuck laver du, Lukas Gab? Lukas! Jeg leder sgu da efter Happy Theater DD! Ved du, hvor de bor henne? De derovre. Åh! Tak! Hej og velkommen til Happy Day. Der vil vi kunne opleve alt fra... Til! Må vi endelig ikke glemme! Nej! Øj, nej, det skete bare ikke. Og alt muligt andet gøj. Hvis vi er heldige, så får vi noget. Og hvis I er heldige, så får I noget. Excellent.